Hammer han har det her underlig øh, sådan pseudo, øh, pseudo modernistiske, Jeg tror på en eller anden måde så den måde han er så øh, kortfattet i sin i det der foregår i billederne. Det taler på en eller anden måde til sådan en eller anden øh, less is more fetish. Øh, her har han jo simpelthen taget baggrunden ud, så man ser øh, øh, husene som fint. Realistisk detaljeret, og så sat ind i sådan et uh, ingentingsrum. Hammersøg er den der underlige luft, som man kan skære igennem. Jeg ved ikke, om man overhovedet forbinder Hammershøi med Eggersberg, men de har i virkeligheden lidt noget af det samme i det der ekstremt uh, stramt komponerede, nærmest lidt konstrueret tit.